Kom ind! Sæt dig ned. Jeg går ud fra, at du ved, hvad det drejer sig om. Nej. Jamen, jeg håber, du ikke har set det, fælde. Du må forstå, den slags skal vi jo ikke have her. Kan du ikke bare tænke over det? Nej, Men jeg har ikke til mig at tage det alligevel, jo. farvel.